Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg ved ikke, hvor jeg er landet. Jeg kan høre nogle mærkelige lyde. Jeg kan høre, at jeg ikke er alene. Jeg ved ikke, hvor lang tid det går, før zombierne kommer. Det er det eneste lys, jeg kan se. Jeg kan høre fodspor. Men hvad det er? Der er noget oppe ved mig. Jeg ved ikke, hvad det er. Det eneste, jeg ved, er, at det lige er blevet mørkt. Zombierne kan komme noget som helst. Emre eller Emil, hvis I ser det her, medbring hjælp. Jeg er ved Mosegården. Skynd jer. Porten er åben. Kom og hjælp mig. Jeg håber, I når for den her besked. Jeg kan høre nogle lyde. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvornår det kommer. Men en ting er sikkert. Når det kommer, er det ude efter blod.